Hvad er det for en lille dims, det her? Lad os prøve at se. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kender det der med, at når man skal for eksempel have en skrue hernede i sådan en hul her, når man for eksempel skal skifte klinger på sådan en plæneklipper her, så når man så falder skruen simpelthen af, og så ligger den rundt hernede, så skal man til at vende den om og ryste den for at få skruen frem igen. Se der, den her, den kommer ind i billedet. Så tager man sin skruetrækker, så kommer man derind, hvor der står plus. Så går vi tilbage til plæneklipperen, tager vi vores skrue, sætter på skruetrækkeren, og så kan man stille og roligt beholde skruen på skruetrækkeren, uden den falder af. Så simpelt var det. Så skruen den bliver på. Så er det nogle gange, så er det lidt upraktisk, at man har den. Så sætter man bare skruetrækkeren ind i minus. Kører den lidt frem og tilbage. Se, så sætter vi skruen på. Bum. Så falder skruen af. Whoopty. Hvor er det igen? Whoopty. Der var en i plusmatten igen her. I kører nogle gange frem og tilbage. Bum dum. Den kan jeg holde den på siden også. Sådan en lille dims. Her får ingenting. Den er købt for egen penge. Sådan en lille dims. Omkring 30 kroner i Biltema.